På 3, 2, 1. Jeg tager den før. Det gør du med Mirror Mage til indsigt. Mirror Mage og Ligesom. Flyt jer tanks. Nu er vi med ind. Flyt dig, Lisha. Sorry. Jeg står bare og tanker en spank lige for tiden. Jeg er i hvert fald så. Nafia og mig. Vi skal have en healer. Jeg bremser dig eller mig. Vil du ind? Nej, jeg har voodoo. Okay. Så bruger en DPS med herovre, eller er det bare mig? Jeg venter bare på... Jeg kan jo ikke damage imens. Hende er væk på mig, Bamser. Husk bare at spam. Mere DPS. Mere DPS. Jeg får ikke dræbt nogen Nafia, mand. Der er dem bare. 5, 4, 3, 2, 1. Skip den næste. Kan vi ikke lige finde et nyt sted, hvor vi kan gather op henne med range og sådan noget? Jo. Jeg rykker bare bossen. Lad os prøve det. Fint. Jeg tager den næste. Lige sådan en og mat. Yes. Mere DPS. Ja, vi er 6 sekunder, eller 6% bagud. Det er mere DPS. Nafia og mig igen. Jeg tager den, Dine. Hvis jeg kommer ud af min boot. Det gør jeg ikke, Dines tab. Kom herover. Kom. Spam ind. I sådan en endnu mere på mark. Lige endnu mere på mark. Den er allerede brugt. 5, 4, Tak. 3, 2. Mirror Mage Skipper vi og det? Hissenen. Nej, Mirror Mage Hissenen. Jeg tager. Mirror Mage og Matt går ind med en healer. Bamser. Det kommer op. Det er den sidste. Mere DPS. Den der er ude bare begynder at stakke.
Er de ved at være ude? Jeg kaster hyre om det. Ja, nu. Bamse Torden. Helt på tanken og dig selv, Dines. Ja, super. Mere DPS. Mere DPS. Kom så. Mere DPS. Kom så. Hold det tæt. Kom nu. Sådan. Tak. Ja. På ingen måde tæt, det var så sikkert. Jeg vil godt bruge ringen. Ja, giv den til Dine. Det er Men forkert, der er den ligger andre- forkert længere. Den der. Ja, giv den til ham, hvis der mindre der ikke er andre.